Grus. Ja. Og Tørvits og Bismarck på den anden side. Hun er lækker. Det er vel bare en ære. Ja. Så må vi se, hvordan det går. How much free XP was... Ja, mere end det, mand. I alt. Øj. Jeg mener, jeg regnet det sammen til det der i hvert fald. Jeg har brugt over 1 million. Ja, men du har også researchet alle moduler på alle de andre. Øj, hun er lækker. Åh, der er så lækker, mand. De her kanoner her, boom. Ja, lige snart de er lukket, så fyrer den ene af, bare for at høre dem. Oh, sweet sound, man. Motherfucker. Hvordan får man, det er en anden ting, der irriterer mig. Jeg er nødt til at trykke på alt for at få liv, og så også det andet pis på, når du zoomer ind frem. Jeg ved sgu ikke. Shit, jeg er spottet. Ja. Det var fordi jeg lige skulle lege. Ja, selvfølgelig er det HI-shell, så fyrer du stadig, fordi jeg glemmer at skifte. Nej, jeg kan ikke ramme ham. Jeg har lige sejlet lidt for langt bagved, desværre. Ej, der er så bare stor den her, mand. Fuldstændig. Og Tørsene, de er pænt hurtige på den. Der drejer. Man lader lige mærke til, prøv lige at lade mærke til, hvor lidt skade han lavede på mig. Han lavede 4.000. Ja. User joined your channel. Det er vildt. Det er fucking vildt. Goddag, Esbe. Goddag. Skal du med ellers have en tierkampe bagefter? De er lækre. Eller tør du ikke at lege med Grosse Kurfyrst? Nej, noget mere. For helvede, mand. Jeg lige blev ramt ind i bredsiden af den anden Grosse Kurfyrst. Jeg mistede 4.000 HP. That's it. Og det var ikke det sjældent. Nu er jeg lige ved at få downloadet. Jeg vil vist nok være den sidste opdatering. Hvor stor er den, når du er med at downloade nu? Jeg er lige blevet færdig med den på 1000. Nå, okay, så skal jeg bare lige installere så. Jeg var færdig allerede 5 minutter over 5. Så sad jeg bare og klikkede med 10 minutter for at finde ud af, hvornår jeg kunne logge ind også. Jeg så godt, at du sagde det i, hvad den hedder, AFK. Ja. Jamen, da klokken var 6:30 eller sådan noget, der hoppede jeg op i World of Warship-kanalen. Der kommer en Grosse Kurfyrst. Den har 300 meter mere på rækkevidden end Yamatoen på secondaries. Standard, så den kommer op over lige op over 11 km. Jeg har cirka 220.000. Du hakker meget i det, SB. Ja, jeg er ikke helt vågen endnu. Nej, det var forbindelsen, der var dårlig på din TS lige pludselig. Nej, jeg har cirka 220.000 XP. Kommer du med i fuld fart, Alex, ud mod dem? Ja. Der kommer en cruiser. Ja, jeg har set ham. Han fucking bøde for det der. Nå, nu skal vi få testet secondary på den Benson der. Fuck, det er præcis det secondary uden jeg gør secondary belt, mand. Jeg er jo så færdig. Jeg rammer bare. Nå, skal vi så til at spare sammen til UK'erne? Ja. Og så har jeg lige købt Blyskærn også. Og Scharnhorsten. Ej. Jo. Hvor længe er den der Scharnhorst på? Jeg spotter. Jeg spotter med det der pis der. Han får tilbage over på mig nu, det er svin.
Jeg har ikke så meget HP. Okay, så Peter rammer lort foran. Jeg tog lige lidt skade der. Jeg flotter rimelig heavy lige nu. Der er en Bismarck på vej ind mod B. Vi kan have fronten mod de andre og skyde mod den. Hvis der er. Ja. Der er også en turbo derinde. Bak, de er for mange. Ja. Jamen jeg har skjult i smoke lige nu. Tak, Benson. Jeg vil skyde på Bismarck, han har bredsiden til nemlig. Ja. Der ligger derinde. Ja, der ligger også en Grossekurfyrst derinde. Nej, han er længere op. Han er helt oppe på C. Det er for vildt det her. Det er for vildt! Hvad fanden spottede han mig? Jeg har lige smidt shelter afsted efter Turbinson. Jeg er stadigvæk ikke spottet, fordi jeg ligger i smoke og skyder. Nej, jeg er nødt til at sejle frem, jeg er spottet. Ja, det er jeg ikke. Eller jo, nu er jeg. Sejler du fremad igen, eller hvad? Ja, jeg sejler fremad, det er jeg nødt til. Ellers kan jeg ikke skyde på Bismarck. Jeg har øer, der er i vejen desværre. Ja. Jeg var dum nok til at holde. Vi skal bare have en Bismarck væk. Hvor mange XP brugte du så, Jacob? 930.000. Alex han har brugt lidt over 1 million, men han har også researchet alt. Okay. Jeg har lige mistet... det ved jeg sgu ikke. 70.000 HP. Men de har givet mere HP, end hvad den havde på supertesterne havde den på. Ja. Væsentligt mere. Okay. Den har faktisk mere HP end nogle af alle de andre skibe. Okay. Den har 105.800 uden captain skill. Den må du gå efter nu. Jeg har lige smidt shelteren efter den der Bismarck, som er død. Så... der er 200% så næste Bismarck. på, mand. Jeg trækker mig lige lidt ned bag dig, jeg har mindre HP end dig. Ja. Ja, men lad os bare tage den, fordi kurfyrsten derude, han skyder ikke efter os lige nu, så bare... Det er fandme lige før, vi skal have den Turpets der. Han ligger med siden til. Han er stille. Nu er der også stille. Ja, han bakker godt nok lidt, men... Ja, det er lige meget. Vi skal bare have en af dem væk. Ja, men så længe han ligger med siden til, så er det næsten ham, der LOL, overpen. Han tager det fremad igen. Jeg drejer mine kanoner mod venstre, fordi han kommer mod den venstre der. Ja, men jeg nemmere for mig bare at dreje hele mit skib. Bare vi vinder den her første kamp, det er bare fucking vigtigt. Ja. Flæk den, Turpets! 14.000. Sådan. Og jeg holder fronten mod de to andre derovre, det kan jeg godt love dig. Ja. Og Grossekurfyrsten skyder efter mig nu. Det kommer til at gøre nas. Vi er også også. Ja. Jeg stopper mit skib fuldstændig og sætter det bare gear. Vi skal holde afstand lidt over til ham, den er død. Ja. Om jeg er lige ved at vende den anden, vende snotten hen mod de andre. Og så er jeg fuld bakgear nu. Havde jeg haft secondary build på, så havde den Turpets der været sat i brand 100 gange, men... Ja. Jeg synes det er vanvittigt, at den drejer sin guns så hurtigt i forhold til Yamato og Montana. Ja. Det er nogle 30 sekunder om 180 degree, så. Okay. Altså med captain skill, jo ikke? På 120 mm guns. Eller 420 mm. Og det er hurtigere end Yamatoens 460 mm. Det er også hurtigere end Montanans 406 mm.
Let it fly with shot. Bum, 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 bum. Jeg er nået til... 7'eren. Ja. Skal vi ind og have en sur kamp med ham, hvis vi vinder den her, Alex? Ja, nu skal vi, hvis vi kan fjerne ham, så skyder vi på os derude også. Ham skal vi have væk. Jeg vil da godt med en 8'er, eller en 10'er, hvis det skulle være. Nå, men det er, vi har købt Scharnhorsten, vi skal jo ind og prøve Scharnhorsten også. Så vi vil godt tage en sur kamp sammen med dig, så kan vi tage 10 igen bagefter, hvis der er. For helvede, der kommer Bismarck, ja. Men han har ingen torpedoer, så jeg ved ikke, hvad fuck han laver så tæt på os. Jeg skal den der rum væk, han bryder mig ikke om, han sætter ild i os. Nå, ja, runen! Ja, jeg er med. Marken, han gør bare det, han har lyst til. Jeg er pisse ligeglad. Ja, men jeg sætter mit skib i front. Jo tættere på han kommer, jo sværere har han ved at penetrere os armer, så... Ja. Jeg har skudt efter rummen. Jeg håber, at jeg rammer lige plet. Jeg er overpenetreret på ham. 19.000. Ja, så må vi se om mine shells, der kommer på mine rear guns, der kommer derud, om de rammer og dræber. Ej, 3100. Men den er fucking nice, den her. Jeg har skudt igen mod. Så lader du fremad igen, kan jeg se? Ja, så er der fremad. Jeg presser fremad nu. Ham leger jeg lige med, så. Ej. Jeg har shells på vej derud igen. Ja, det har jeg også, nu vi se, de rammer eller ej. Ej! Ja, der er vand. Smukt. Ej, det var så lækkert. Det var bare lækkert. Det var fedt. Jeg fik unsinkable, mand. Ja. Det var lækkert. Ja, spotting damage 7161. Ja, minus 1448 credits. Okay.